Nu kan det godt være, at det her spørgsmål, det lyder noget dramatisk. Men i princippet, ville du hellere have haft, at du havde fået en fysisk skade, som var synlig, eksempelvis en skadet fod, eller hvad det nu kunne være, end at stå med nogle skader, som ingen kunne se udadtil, men som du kunne mærke i kraftige smerter indvendigt? Jeg blev spurgt på et tidspunkt, om jeg hellere ville have fået amputeret et eller begge ben frem for det her, hvor mit svar så var, at senere hen i det her skadesforløb, hvor jeg ikke kan gå, hvor mit svar så er, at hvorfor have nogle ben, hvis du alligevel ikke kan mærke dem? Og det håber jeg er nok til at svare. Så det var det, ja. Ja. Du lytter til Veteranhistorie, en podcast, hvor jeg, Jakob Slot Lindeberg, tager ud i landet og møder en række af de tidligere soldater, som har været i krig for vores land. Men jeg kommer ikke bare for at drikke kaffe. Jeg kommer for at forstå. Forstå, hvorfor de valgte den livsfarlige tilværelse som soldat, og hvordan de kunne sige farvel til familie og venner for at drage i krig. Men jeg vil også prøve at forstå, hvordan man skaber sig en ny identitet med mulige fysiske og psykiske men, når tiden som soldat den er slut. For du har ligesom jeg helt sikkert også hørt om PTSD, men forstår vi egentlig, hvad det er? Forstår vi, hvad det er, soldater er gået igennem for at beskytte vores land, og hvorfor det kan være svært at skifte det stærke fællesskab og identiteten som soldat ud med en civil tilværelse og et 8-16 job? Jeg er ikke sikker på, hvad jeg gør, men det vil jeg lave om på nu. Same shit, different day. Sådan beskriver Daniel den skelsættende dag. Ham og et par kammerater står på taget af en bygning i Afghanistan. Og udover varmen og den 70 kilo tunge oppakning, jamen så er der noget, der tynger Daniel. Der er en anspændt stemning i byen, og der er ikke lige så meget aktivitet, som der plejer at være. Men umiddelbart er der heller ikke fare på færde. Lige indtil. Pludselig lyder en stor eksplosion i det fjerne. Daniel og kammeraterne reagerer hurtigt og gør sig klar til at forsvare mod yderligere angreb. Men taget på den skrøbelige bygning kollapser. Og Daniel falder flere meter ned. Og selvom faldet kun tager få sekunder, så føles det som en evighed. Tusinder tanker strømmer igennem Daniels hoved. Hvad nu? Hvor er de andre? Er de andre OK? Han lander direkte på ryggen med sin tunge oppakning. Og med et stopper tankerne. Pludselig er der tomt. Jeg møder Daniel Jørgensen i hans lille lejlighed i Odense. Han byder på en kop te og er generelt meget imødekommende. Mit klare indtryk er, at han er en glad og positiv person. Men der skal heller ikke herske tvivl om, at han har levet med store frustrationer. Efter ulykken i Afghanistan kæmpede han de følgende år med systemet. Hver dag blev smerterne værre og værre. Han kunne ikke længere deltage i øvelserne, og langsomt følte han, at hans identitet blev taget fra ham. Og der var umiddelbart ingen hjælp at hente. Men vi starter et helt andet sted. Ja, faktisk skruer vi tiden helt tilbage. Tilbage til dengang, hvor Daniel var en glad og aktiv dreng, der elskede at kravle i træer. Det er han vokset op med mor og storebror, en lille trækløver. Mor og far var skilt fra før jeg blev født. En lille kernefamilie med mor og far, og, eller mor og bror og mormor og onkel og tante og moster. Det var sådan set det. Der undlod du at nævne din far? Ja. Hvorfor? Det er simpelthen... Ja. Jeg tror... En håndfuld gange, inden min konfirmation, og alle, hvad jeg egentlig har set ham.
Og det har egentlig været grundet af min mor, der har givet ham lov til at se os, og synes, at han skulle have lov til at se os. Det var lidt underligt at se en mand, man ikke rigtig kendte en gang imellem. Han var jo nærmest lige så fremmed for mig som kasseassistenten i Føtex, ikke? Hvorfor måtte han ikke se jer? Det måtte han gerne, men det virkede som om, at på det tidspunkt, han ikke var klar til det, eller havde lyst til det, eller jeg ved ikke, om det var, fordi han egentlig... Det er jo nogle gange nemmere for folk, at så bare cut bondet. Ved du, hvorfor han cuttede bondet? Nej, egentlig ikke. Egentlig ikke. Det er ikke noget, jeg har tænkt nærmere over. Hun kom sammen med en, der har været med. 2 til jeg var 10 eller sådan noget. Som jeg egentlig så som min far, og havde som vanlig forbillede. Og lavede alt muligt mærkeligt med, og også grundet ham, jeg egentlig fik interessen for at være håndværker og sådan noget. Ham den fremmede, der kom en gang imellem, og vi hilste på og siger hej, og man skulle på weekendtur hos. Det var sådan lidt, hvorfor? Altså, fordi du havde allerede den faderlige rolle i mors kæreste. Ja, lige nøjagtigt. Ja. Så for mig var det underligt, men jeg tænker, det har nok været noget mere anderledes for brormand, der var trods alt 4 år. Han er 4 år ældre end mig, så... Så han husker ham? Ja, det gør han. Har du slet ikke nogen positive minder omkring din far? Jo, for fanden. Men ikke så meget som... Altså, jeg husker det først rigtigt fra omkring min konfirmationsalder, hvor han egentlig blev inviteret med. Og det, som jeg husker, det er jo min mor, der spørger, om han må det for hans skyld. For ligesom, at han kunne få et tæt bånd til os, eller forsøge at bygge det op i hvert fald. Og så har vi jo egentlig et godt bånd i mange år, synes jeg, hvor vi laver alt muligt mærkeligt. Jamen det kan være alt muligt, som at tage ud og fiske, eller alt muligt mærkeligt andet. Vi har altid været nørder for amerikansk fodbold, så det var også altid ham, vi så det sammen med. Så kørte man forbi der søndag, til spistid og spise med, og så sad man og så amerikansk fodbold hele natten, og så var man heldig måske lige få en time på sofaen, og så skulle man så op på arbejde og køre fra ham af der, og så hjem igen til Mutti. Så altså, på den måde har der jo selvfølgelig været en masse gode ting jo. Han var der også efter, altså konfirmationen, men så var han der også altid, hvis der var et eller andet, hvis man skulle køre sig et eller andet sted hen, og da jeg nåede til at skulle i forsvaret, så var det også ham, der kørte mig der, fordi mor ikke havde bil på det tidspunkt. Så hvis jeg skulle nogen steder af den dur at have 7 køjsække med, jamen, så var det jo ham, der kørte mig frem og tilbage og sådan noget. Så på den måde har der jo været noget jo. Ja. Okay, så det er ikke, fordi han ikke har været der, men du har ikke betragtet ham som den faderlige rolle i dit liv? Han var ikke faderrolle inden min konfirmation, eller var der faktisk overhovedet ikke. Og så blev der så bygget noget op efterfølgende, som har været godt. Og har han nogensinde sagt, at han fortrød det? Det er ikke noget, vi har snakket om overhovedet, faktisk. Jeg har det også bare. Eller andet sted, så... Jeg tænker ikke, det er, fordi jeg ikke har lyst til at vide det, eller fordi jeg er bange for, at det gør ondt, eller noget, men jeg tænker bare, at folk har... I mit optik er det jo en voldsom beslutning at tage, også fra hans side af jo, at sige, det er måske ikke så godt, det her. Det må jeg hellere holde mig fra. Det kan være, det har været gjort for ondt, at miste det måske, eller hvad fanden ved jeg. Så jeg ser ingen grund til at skal rode i det, eller hvad man kan sige. Oprindeligt lå det ikke i kortene, at Daniel skulle gøre karriere i militæret. På efterskolen på Langeland valgte han at tage i praktik hos den lokale tømrer. Og det passede ham fint, for det der med at sidde stille i timerne var svært for Daniel. Han beskriver sig selv som en aktiv dreng, der kravlede rundt i alle slags træer. Håndværkerlivet blev hans destination, men en nedgang i branchen betød, at Daniel valgte at hoppe i uniformen og tage sin værnepligt. Og med et blev destinationen ændret, da fællesskabet, øvelserne og de faste rutiner gjorde, at han faldt rigtig hurtigt til. Allerede 3 måneder ind i værnepligten rykkede han tilpælende op og flyttede til Livgardens kaserne midt i København, hvor han fortsatte på hærens reaktionsstyrkeuddannelse. Men der var bare en enkelt udfordring. Altså, det lå jo ikke, altså hverken din far eller plejefar, må jeg kalde ham det, eller stedfar. Stedfar, stedfar ja. Ja.
din mor og bror havde nogen som helst form for militær karriere bag sig, og det lå heller ikke i kortene, at det var det, du skulle, fordi du var jo i gang med den her tømmeruddannelse. Hvordan havde I så med, at du kommer og siger til dem, mor, jeg skulle søge videre i Livgarden og med henblik på udsendelse? Jamen, man kan sige, at som sagt, det eneste, min bror nåede at være i værnepligten også, og så min onkel på min fars side havde i hans unge dage lavet noget karriere derindefra, og min onkel på min morbror havde så været hjemmeværende i mange år, sad på kontoret derovre og sådan noget, så jeg kendte en lille smule til det, og havde også et par kammerater, der havde været afsted. Både folk, der havde været udsendt, men også folk, som havde været altså tjenestegørende i et par år. Så jeg kendte jo lidt til, hvad det egentlig gik ud på derinde, men nej, det lå ikke sådan, altså, det var ikke sådan, jeg bare tænkte som barn af, at ej, når jeg blev stor, så vil jeg jo ind i forsvaret og være soldat. Så jeg tror også, det måske kom som et chok for familien, at jeg lige pludselig sagde, at på den ene måde tror jeg, det kom som et chok, at jeg sagde, at jeg gerne ville afsted. Og på den anden side, så tror jeg også godt, de var klar over, at netop fordi, når jeg så sætter mig noget for, så vil jeg også gerne fuldføre det og gennemføre det. Så jeg starter med at sige, at jeg gerne vil i værnepligten, så allerede det, jeg bevidst eller ubevidst, tror jeg godt, de var klar over, at det kunne ende ud med, at jeg tog afsted, på grund af den type, jeg er. Men hvordan tog din mor det, da du kom og sagde, nu er det altså, det er nu, mor, jeg tager afsted? Ja, de var sgu ikke glade for det. Men vi snakkede om det, og jeg forklarede, hvorfor jeg synes, det var vigtigt at tage afsted. Både i form af de arbejdsopgaver, jeg synes, der var dernede, det var noget, jeg synes, der var vigtigt. Og som vi snakkede om før, i forhold til det med, at man har en funktion i et fællesskab, som er vigtig. Og man kan sige, at kæden er ikke stærkere end det svageste led, så hvis jeg lige pludselig skal trækkes ud af kæden, og der er en anden en, der måske ikke har fået samme uddannelse, eller måske ikke er blevet rustet, altså har samme, altså hvor man er trænet op sammen. Man kan sagtens have samme uddannelse, men det er ikke sikkert, at du har samme kemi med hinanden. Så lige pludselig vil det være et svagt led i kæden, jo. Og hvis jeg vidste, at nogen var kommet til skade dernede, på grund af, at min funktion manglede, eller der var en anden en, der havde overtaget den plads, så ville jeg aldrig kunne leve med mig selv. Fordi så ville jeg føle, at det ville være min skyld, at det var sket. Eller jeg måske ikke kunne have haft en chance for at forhindre det ved at have været der og udfylde den rolle. Så på den måde er også en af grundene til, at jeg færdiggør ting, når jeg beslutter mig for at starte på noget. Også nogle gange, selvom jeg ikke ved det selv endnu. Altså. Men stadigvæk, altså man kan jo sige, det var jo en af egoistiske grunde til at blive udsendt. Alt det, du lige nævnte, jeg forstår dig 100%, jo. Jeg forstår dig 100% godt. Og det kan også være, at det er mit forhold, jeg har til min mor, at jeg vil synes, at det vil være sindssygt svært at se hende give udtryk for, det er altså ikke vild med, hvad hvis du kommer tilbage, og så videre, og så videre. Altså, påvirker det da ikke på nogen måde? Jo, selvfølgelig. Og jeg havde også sagt til mig selv, at jeg valgte ikke at tage sted, hvis jeg ikke havde opbakningen fra de pårørende. Det vil sige, det er mor og far og brormand og mormor og unge tante og så videre. Så jeg havde brugt noget tid på at snakke om det med dem, fordi jeg synes, det var vigtigt, at altså, vi får jo en masse viden i forsvaret om, hvordan der vil ledes, når man skal afsted. Men det gør de pårørende jo ikke på samme måde, jo. Så jeg synes, det var vigtigt, at de fik at vide, hvad arbejdsopgaver vi skulle have dernede, hvor vi skulle være hen dernede, hvorfor vi skulle være dernede, men også, hvorfor jeg vil dernede, og hvad arbejdsopgaver at jeg personligt skulle have frem for hele delingen, for eksempel. For simpelthen at klæde dem så godt på, og give dem en forståelse for, hvad der egentlig skulle ske dernede. Fordi man kan sige, får man bare at vide, at man skal i krig, jamen hvad er det så? Er det så, når man ser fra 2. verdenskrig, hvor de ligger i skyttegravene mod hinanden, er det de billeder, de har i hovedet? Eller, altså, hvad er det egentlig,
de tænker om det, når man siger det. Så det var vigtigt for mig at forsøge at beskrive det så godt jeg kunne for dem, så jeg var sikker på, at de forstod, hvad det var, jeg skulle. Og så fortalte mig for, at ja, hvor vigtigt det var for mig at tage derned. Og det tror jeg også var en af grundene til, at de sagde, jamen, der var tænkt over det var ikke bare lige en døgnflue, eller hvad man kan sige, at i morgen så virer noget andet. Det var noget, jeg havde gået og tænkt over igennem noget tid og besluttet mig. Med sin families velsignelse bliver Daniel i januar 2012 sendt med hold 13 til Afghanistan. Og det første, han bemærker, er, hvor koldt der er hele døgnet rundt. En stor kontrast til det, han forestillede sig. Men det bare landskab og de snefyldte bjerge, som omringede dem, fascinerede ham. Hverdagen dernede beskriver han i starten som kedelig og langtrukken. Men indimellem støder han på det surrealistiske. Og Daniel har sin helt egen måde at distancere brutaliteterne på. Vi havde en kort oplevelse, hvor vi var inde i lejren. En af de større lejre, ikke vores lille patrol base, vi lå i. Men hvor, hvor der kom en melding om, at der ville komme rigtig mange afghanere ind. Både civile og deres militærstyrker. Fordi at der havde været noget skyderi med nogle talibaner. Og der var blandt andet en af deres kommandører der, som var blevet skudt, og havde egentlig forsøgt at hjælpe de andre og dirigere dem, hvorhen de nu skulle for at komme over til os. Så finder vi så ud af, at han har et lille hul foran, men et stort hul i baghovedet. Det, meget af det dernede er også så surrealistisk, at det giver ingen mening, når man fortæller om det, og man kan ikke lade være med at, eller jeg kan ikke, smågrine lidt af det, ikke fordi det er komisk, men fordi det simpelthen er så surrealistisk, hvor man tænker, det der, det kunne de jo nærmest ikke engang finde på at lave i en B-film, actionfilm. Altså, fordi det er så surrealistisk, at det giver ingen mening, men det var sgu sådan, virkeligheden var dernede. Er det en måde at distancere det hele på? Ja, det tror jeg. Generelt bruger jeg humor til mange ting. Både når ting er sjovt, eller gør ondt, eller man er ked af det, eller hvad det skulle være. Så humor er en stor del af mit liv i hvert fald. Så jeg tror også, det har været på den måde, for måske at ja, kunne forstå det. Har du brug for at forstå det? Ja, fordi jeg også forbandet nysgerrig. Så alt, hvad jeg kan, vil jeg gerne vide. Til tider kan jeg måske godt være den der irriterende spørgehjørn, der måske spørger en gang for meget end for lidt, men jeg synes, det, for mig er det vigtigt at forstå tingene. Måske ikke, altså ikke at sige, at jeg skal kunne forstå det hele, men meningen med det, og forstå, hvorfor man gør nogle ting, uden måske at vide præcis proceduren for de ting, de gør. Det synes jeg er vigtigt, og videns nysgerrig. Er det vigtigt at forstå krig, når man står i det? Egentlig ikke, fordi at det egentlig ikke har nogen indflydelse på os. De arbejdsopgaver, vi havde, og den hverdag, vi havde dernede, var det ligegyldigt, om det var fordi, at det var terror, eller fordi, at nogen skulle have nogle råvarer, altså råvarer dernede fra, eller hvad grunden til, at vi var der var. Vi vidste bare, at vi var der, og vi vidste de arbejdsopgaver, vi havde i det ansvarsområde, vi havde. Og så vidste vi, at vi ville gøre vores ypperste for, at alle kom med hjem igen i live, uden ar på sjæl eller krop. Og når det så var sagt, så havde vi jo så også nogle arbejdsopgaver om at hjælpe de civile dernede, og vi fik også arbejdsopgaver med at skulle uddanne de lokale styrker dernede og så videre, men det kom lidt i anden række. Det vigtigste var, at alle er ude og alle hjem, i hvert fald for mig. Og jeg tror, de fleste fra min deling havde det på samme måde, at det var, altså, de arbejdsopgaver, vi havde, de skulle jo løses, i meget om det var en dreng eller en pige, der bestemte, eller hvad deres holdning var. Jamen, det lyder lidt til, og nu må du correct me if I'm wrong, altså det lyder meget til, at du har
brugt humoren og det at kalde det surrealistisk til at distancere, hvad det egentlig er, du har stået i. Ja, det kan man godt sige. Men stadigvæk bevidst nok om til at kunne detaljeret beskrive præcis, hvad for nogle opgaver hver mand havde, hver gruppe havde, hver deling havde, stort set i hele ballenettet, vi havde dernede. For så meget kontrol kan jeg også godt lide at have. Så vil jeg tilbage til os i det. Der er det meget rart at vide, hvor alt og alle er henne, og hvorfor de er der, og hvad de laver. Så meget af det har jeg jo, hvad kan man sige, forståelse har jeg jo alligevel også for det. Jeg tror bare, jeg ved ikke, om jeg bruger det til at skabe distance til det, eller om det simpelthen bare er min fjollede personlighed. Dagene går, og timerne bliver brugt på afslapning i lejren, patruljer og andre opgaver i det nærliggende område. Og vi er nu nået til en skelsættende dag, der skulle ændre Daniels liv for altid. Men det stod bestemt ikke skrevet i stjernerne. Dagen lignede den i går. Opgaven er den samme. Same shit, different day, som han selv beskriver det. Vi er nået hen til juni måned, og der er ekstremt varmt dernede. Vi lavede nogle teste, hvor vi tog nogle termostater og smed ud i solen. Ganske almindeligt dem, hvor man kan se det røde vand i stigen, når det blev varmt. Og nogle af dem kunne gå op til 50 grader, og de sprang. Så lunt var det dernede. Der var en masse forberedelse, der skulle gøres, når det var så varmt. Selvfølgelig skulle vi sikre os, at alle havde fået nok væske, inden vi gik ud. Det vil sige, at allerede når man står op, begynder du at sidde og høvle vand indbords, for at have så meget væske i kroppen som muligt, når man går ud. Man sørger for at få fuld sin camelback op, man har på ryggen med frisk vand. Man tager nogle dunke med. Vi havde altid ekstra dunke med ude, hvor der var blandet salt i, sammen med noget, jeg ved faktisk ikke helt præcis, hvad der var i det pulver der, men sådan noget pulver for mineraler og vitaminer og alt sådan noget, fordi at hvis du kun drikker rent vand, så kan du faktisk dehydrere dig selv, fordi der ikke er noget til at binde væsken til kroppen, så du skyller egentlig alle dine celler tør. Det lyder lidt åndssvagt, men noget af den stil. Så derfor var det vigtigt at have det, og det smagte jo selvfølgelig fabelagtigt fantastisk. Eller nok nærmere ikke. Men ja, så alle sådan forberedelser, man skulle kigge, om man alle havde ammunition med, og man kiggede lige pime igennem på geværet en ekstra gang for at sikre sig, at der ikke sad noget skidt i, og du ved, sådan nogle forberedelser. Nogle havde deres faste rutiner i forhold til, hvornår de skulle have en smøg, eller hvornår i forberedelsesperioden, at de spiste deres mad, eller du ved, det var lidt forskelligt fra person til person, men der var nogle deadlines, der skulle overholdes i forhold til, hvornår vi så skulle være klar til at gå ud, og der kom noget briefing i forhold til præcis, hvordan det ledes, hvis der havde været nogle ændringer til det, til dagens patrulje. Så man kan sige, det er en helt normal patrulje? Fuldstændig. Det er den samme, eller ikke den samme patrulje, men det samme, der skulle ske. Den eneste ændring, som jeg lige husker det var, og det var noget, der sagtens skulle ske flere gange, mens man var dernede, hvis man havde en i sin egen gruppe, eller en andens gruppe, eller for eksempel, vi havde også både ingeniører og medics med ud at gå, at hvis der nu var noget sygdom, så kunne man låne mandskab af hinanden. I det her tilfælde, den dag her, der havde vi jo nogle ingeniører, som godt kunne tænke sig at få et par mænd over til deres gruppe, for at kunne være så funktionelt som muligt. Og primære opgaven var egentlig bare pakke æsel. Der er en masse lort, der skal slæves med ud. Jo, man har blandt andet nogle radiotasker, eller hvad kan man sige, radiojammer hedder det, er det jo nærmere, som går under infiltrerer radiobølger, så hvis man nu tager en mobil og forsøger at ringe til en anden mobil, som er tilkoblet en bombe, så kan den ikke gå af, fordi at du simpelthen går ind og støjer på nettet og blokker det på den måde. Og de er tunge, og fandens tunge, og
Der skal selvfølgelig også ekstra batteri og alt muligt andet med ud også. Det var ikke urealistisk, at jeg havde en 70 kilo udrustning, når jeg gik ud. Det var en del. Og når man så får at vide, at man skal være pakket af sloven i, så tænker man, jeg kan da ikke snart ikke have meget mere. Men det lykkedes. Der var alt muligt mærkeligt med ud. Vi havde en, som af struktur ikke var så voldsomt stor, så bare det, at jeg skulle slæve sin egen udrustning, kan jo til tider være en udfordring for nogen jo. Så under patruljen, så blev jeg spurgt, om jeg har overskud til at få lidt ekstra, så jeg fik lige smidt lidt ekstra vægt på oveni i form af en granatkaster og et bælte med granater i. Så jeg ved ikke, hvad jeg har været op på et kilo til sidst, men meget og også for meget. Men det var, vi hjalp jo bare hinanden jo. Det vigtigste var, at alle ud og alle hjemme, som sagt, så kunne man hjælpe, så hjalp man. Og så stiller vi os op i logbanen, som den hedder, der hvor vi havde vores køretøj holdende. Liner vi op derude og gør klar, og vi får bare at vide, at værsgo, sæt i gang. Porten bliver åbnet, og vi sjosker så afsted på patruljen. Patruljen var egentlig, vi var nået så sent i forløbet dernede, at vores opgave ændrede sig til fra at være mere end ud at skubbe talibanerne ud af det her område, til at lægge jer derude som et skjold, og så skal vi have NA-stykkerne med ud at gå, så de kan lære at gå patruljer korrekt. Men hvis vi bare sendte dem ud selv, så jeg ved ikke, hvordan man siger det pænt, så vil der gå lort i den. For det første på grund af deres kompetencer og deres styrker. Det er en ting. En anden ting er, at oplevede vi også senere hen, at nogle af dem, når de gik ud i de der opiummarker der, så nøjes de ikke kun med at kigge på dem. Så finder man jo ud af, at de jo fandme vind og skæve, jo, ikke? Og man tænker bare, altså... Og det er de afghanske styrker, ja, du mener. Ja, ja. Man tænker bare, det er jo helt galt, Mathias, det her. Så har du jo bare sådan en flok skæve tosser rende rundt der, og de er ikke så gode til altid at gå inden for de streger, der er blevet lavet. Og man tænker, at det er der er blevet søgt med den her famøse minesøger. Så når de lige pludselig bare begynder så for at vade rundt, som det passer dem, så får man sådan lidt småtekst og bliver sådan en kende nervøs, hvis man er i et område, hvor man tænker, der skal nok lige sweepes her, fordi der kunne godt ligge noget. Og så ser du bare den ene tosse efter den anden blæst på opium og bare vælter rundt. Altså det er spændende. Det er en faktor, man også må tage med en gang imellem dernede. Hvor skulle I hen? Vi skulle, så vidt jeg husker, op på nordsiden af byen at ligge, fordi at så kunne afghanerne komme igennem fra sydsiden af, og så lå vi ligesom som en ring rundt om, så de kunne få lov at gå rundt derinde i. Så det var deroppe, vi lå. Og så begynder man jo så at bevæge sig ind i byen derfra. Og af taktiske grunde, så gik vi nogle gange op og satte os på tagene, for simpelthen at have det, der hedder topcover. Fordi der havde også været efterretninger om, at og vi nåede også at opleve det selv, at der blev kastet ting ind over murene til os. Og hvis du kunne forestille dig at gå i et lille rækkehus, og der lige pludselig blev kastet et eller andet over hækken, så er det begrænset, hvor meget du kan nå at flytte dig. Og hvis man så står 20 mennesker inde i sådan en lille køkkenhave der, så er de næsten garanteret at ramme en eller anden med et eller andet. Ja. Så derfor er det jo selvfølgelig, giver det jo god mening at have nogen på tagene til ligesom at have topcover til at kunne se dem, så de ikke bare kan løbe hen til muren og kaste noget over. Det jo, giver jo god mening at bruge det. Hvordan vil du beskrive den dag i byen? Der er jo selvfølgelig... Der sker nogle lidt andre ting. De lokale, som jeg husker det, reagerer lidt anderledes, men det giver jo god mening, når for det første så kommer vi endnu en gang, det de er vant til, men lige pludselig har vi så også en hel deling af nære med, som måske ikke har samme
niveau som os andre, og måske er lidt kortere til Lunde nogle gange end os andre. Så der kunne også hurtigt komme nogle gnidninger der. Ikke at sige, at de var mere skyde først og spørge bagefter, men de var måske ikke langt fra. Så derfor var der jo en lidt mere anspændt, hvad kan man sige, fornemmelse i byen, synes jeg. Men ikke noget, som vi tænkte. Normalt kan man godt, ligesom folk, der har set for eksempel Amadillo og sådan noget, hvor man kan se, at lige pludselig så forsvinder alle de lokale fra byen, og så bliver der, altså så slemt havde vi det ikke, synes jeg. Det er noget, der har været sket på de tidligere hold dernede, hvor det var så åbenlyst. Hvordan mærker I det så? Jeg ved det ikke, altså vi havde jo flere gange, så havde vi jo folk, som kørte rundt i byen på deres køretøj og alt sådan noget, men lige pludselig var der ikke lige så mange, der var ikke lige så meget aktivitet, synes jeg, ja, i byen. Meget stille og roligt og fredfyldt, og normalt så kunne man jo høre, så folk de snakkede jo i de forskellige huse og sådan noget, eller haver, og mange gange så sad de også samlet et eller andet sted, hvor der var skygge, og så sad de jo der og snakkede, og så kunne man jo høre det, og man kunne se folk tøffe lidt rundt, men der var ikke så meget aktivitet, som jeg husker det, den dag. Er der en rød alarm, der ringer hos dig? Nej, nemlig ikke. Det er ikke så slemt, at vi, altså jeg personligt i hvert fald, jeg tænker, der er et eller andet rivragende galt her, som man havde på andre tidspunkter. Og jeg, som jeg husker det, i hvert fald med ingeniørgruppen, hvor jeg var ude at gå i den del, vi havde splittet delingen lidt op, for at være lidt mere, hvad kan man sige. Nogle fokuserede på at gå med organerne, og vi andre lå som den halvmur. Eller den her ring rundt om dem. Men der var ikke noget, hvor man tænkte, der er et eller andet rivragende galt her. Det er bare, når man tænker lidt over det, at der var måske ikke lige så meget, men det havde man også prøvet før på andre tider, hvor der ikke var sket noget, du ved. Altså, så det var bare en, ja, normal dag. Men vi havde jo også fået efterretninger om, at enten så begyndte de jo at åbne op med beskydning, for at trække folk i en retning, hvor de så havde gravet noget ned, de kunne trække på folk. Eller omvendt, de trækker noget på folk, så når folk så løb hen for at hjælpe folk, så åbnede de så op, eller træk en ny bombe på dem, fordi at, så de lavede en ind- og en yderring, for eksempel. Så man vidste, der var forskellige måder, de gjorde det på. Simpelthen for at lukke jer et bestemt sted hen. Ja, lige nok. Det havde man jo hørt flere gange til efterretningen. Jeg synes ikke, det var noget, vi som sådan havde oplevet voldsomt meget dernede, eller havde hørt om, men stadigvæk nok til, at det var sådan, de har ageret før dernede, så man vidste, det var i deres repertoire, eller hvad man kan sige, og eller i deres taktik på at gøre det på den måde. Og så når vi så til et tidspunkt, hvor vi så har et hold, hvor vi ligesom har fundet det her, vi skal sidde også i den ingeniørgruppe der, eller den ingeniørgruppe, jeg var tildelt. Og jeg får at vide, at jeg skal op og være topcover sammen med to andre. Et andet pakkeæsel fra en deling, og så en af ingeniørerne. På en af tagene? Ja, på en af tagene. Og der sidder vi så op, og der sker ikke skide meget. Altså, vi sidder og snakker om, at det er skide varmt at sidde lige midt i zonen, fordi vi sidder på et tag, der er ikke meget læge eller skygge eller noget som helst. Så man sidder bare deroppe og sveder. Og der kommer nogle meldinger over nettet, stille og roligt, i forhold til, hvor langt de er nået af de afghanerne med deres patrulje. Og så når vi på et tidspunkt, hvor de er ved at være ud af byen, og skal ligesom gå op ad en bjergside, eller hvad man kan sige, bakkeside, eller hvad man vil kalde det. Og nogle af dem er noget rundt om hjørnet. Men det er ikke alle, der når rundt om hjørnet, fordi så bliver der trukket en vejsidebombe. Og det første, du hører, det er et ordentligt brag, og så ser du bare den der gigantiske røgsky der, i den retning, du ved, at du har folk gående. Og så begynder folk at reagere med det samme jo. Inden der overhovedet bliver kaldt noget på net overhovedet, så ved man godt, hvad klokken er slået. Alt, hvad man har lavet af jokes, og lige meget, hvordan og hvorledes man har reageret det, hvor man er, det er bare som at knipse fingrene,
bum, så er der bare fokus 100%. Hvordan reagerede du? Jeg vidste, at den gruppe, der gik sammen med de afghanere, det var egentlig den gruppe, jeg tilhørte. Så jeg havde ikke voldsomt meget andet i hovedet, end jeg skal overfinde ud af, hvad der skete. Og det kan kun gå for langsomt. Og vi har ikke fået noget at vide på nettet om, om alle er OK eller noget som helst. Så uvidstheden om, at ens gruppe, eller bare en stilling, lige meget hvem fanden det er, kunne være ramt. Der går noget igennem hovedet på en. Men ja, vi sidder på taget, og da det sker, stadigvæk med den efterretning om, at de kan risikere at åbne føling på os jo. Samtidig med, at vi er tre mennesker på et lortetag, et muddertag, som begynder at bevæge os rundt, og som sagt, med al den vægt, så vejer vi over et halvt ton, der render rundt op, jo, tre mennesker. Ikke hver, men så sammen. Og det kan det ikke holde til. Så jeg ryger ned derfra, og der er nogle af de andre, der siger, at den side, jeg falder ned til, det er som om, at ligesom nogle huse, så har de jo nærmest sådan en halv etage, der går ned på den ene side, som ikke er på den anden side, du ved. Så den side, jeg vælger at stunt ud fra, er så der, hvor der er omkring 4 meter ned. Det er et godt stykke. Og især når man så har så meget udrustning på. Når du har så meget udrustning på, så jeg husker det som, at jeg stunter ud over kanten der, fordi taget gik jeg efter, at jeg kan ikke, altså du ved, det surrealistiske at sige, det er ikke fordi jeg ser flashback af, at livet er ved at forsvinde eller noget som helst, men mere, altså tankerne igennem hovedet, hvad sker der med de andre, er de andre OK, hvad er planen nu, hvor skal vi hen, hvorfor skal vi derhen, hvad kan der ske på vejen, hvor, altså, alle de der ting, man nu har lært, fiser bare igennem hovedet på en, samtidig med, at jeg føler, at det tager en krig, inden jeg rammer jorden, hvor jeg ligger og basker med arme og ben for at forsøge at vende, og jeg kan huske, at jeg tænker, at da jeg tog sådan noget faldskærmskursus, at man lærer, at hvis faldskærm ikke falder så ordentligt ud, så er der nogle teknikker, hvor man ligesom kan sparke ud med benet for at få rotation på sig selv, så man kan få viklet snorene ud på faldskærmen. Og det kan jeg huske, at jeg tænker, og jeg forsøger ihærdigt at sparke til højre og venstre og vifte med arme og ben. Altså det, men lige meget hvad fanden jeg laver, så er der ikke rigtig noget af det, der virker. Tror du, at du skulle dø? Nej, overhovedet ikke. Jeg tænker bare, at altså, alt luft er bare slået ud af en. Jeg er fuldstændig konfus, da jeg lander. Det er som om, at alle de der tanker og forsøg på at vende sig i luften, man nu prøver på alt det, altså lige så bræt, som det startede, lige så brændt sluttede det, og så var det bare tomt. Ikke en tank fløj igennem hovedet på mig. Ingen bevægelse, ingen noget som helst. Jeg lå bare som en død fisk, der var landet på stranden. Og så kommer smerten. Væltende. Voldsomme smerter i ryggen. Altså, virkelig kraftig jag. Hvis du forestiller dig et godt albuestød, på sådan en stol, hvor du bare kan mærke, at det snor bare i hele hånden og i fingrene dernede af, gang det med 100. Altså, det trækker vand, og det gør ondt, og har lyst til bare at skrige og gøre alt muligt mærkeligt andet. Men samtidig så, man er jo hjernevasket, når man er forsvaret. Du bliver jo pillet helt ned og bygget op igen, og så lærer du en masse ting, som at sker der et eller andet, jamen så klapper du dig selv rundt omkring på kroppen og finder ud af, at alt er, som det skal være. Der er nogle procedurer, som du ikke tænker over, som bare ligger på ryggen, som bare træder i kraft. Og jeg finder ud af, at det bløder ikke, og det er ikke brækket, så gør det nok ikke så ondt, som jeg føler, det gør. Samtidig med, at så kommer tankerne også om, at jeg har stadigvæk ikke fået en melding om den vejsebom, der blev trukket, om der er røgt nogen i svinget, eller hvad fanden der er sket der. Så jeg tænker bare, potentielt er der nogen, der har det værre end mig, så lad os komme afsted, og det kan kun gå for langsomt.
Jeg finder så ud af, at jeg ikke kan komme afsted, fordi jeg kan simpelthen ikke bære min udrustning. Alt det der ekstra, jeg havde, så ham, jeg overtog granatkasterne og granater med, fik det tilbage. En af de andre fra gruppen tog så den her radiotask. Det ekstra batteri med, var der en tredje mand, der tog. Den stige, jeg havde med, var der en fjerde mand, der tog. Så alt det der pakkeæsel, nu var alt det ekstra, jeg havde med, var der, blev ligesom fordelt ud på de andre. Fordi jeg ikke selv kunne bære det mere. Jeg kunne simpelthen ikke... Hver gang jeg forsøgte at bevæge mit korpus, så fik jeg det der voldsomme albuestød. Og det blev mildere, nu mere jeg egentlig fjernede alt det her ekstra vægt her. Men jeg kan jo ikke bare... jeg kan jo ikke fjerne det hele, jo. Vi skal jo stadigvæk have sikkerhedsudrustning på. Jeg skal jo stadigvæk have mit gevær med. Jeg skal jo stadigvæk have ammunition og vanddunke og altså, alt sådan noget med, jo. Jeg kan ikke rigtig så meget. Jeg husker bare, at det er et helvede at være i mit eget korpus. Men vi skal bare afsted. Og ikke at sige, det er på samme måde langt fra. Men jeg kan lige pludselig forstå, at det, man havde hørt om, for eksempel fra 2. verdenskrig, hvor folk de har forsprunget fødderne af, at de simpelthen bare går på underbensknoglen. Går lige pludselig op for en, at det er ikke urealistisk. Man kan det. Altså, der kunne ske alt lige nu, og det skulle nok lykkes. Altså, for mig at bevæge mit korpus fra A til B. Igen, langt fra lige så slemt jo, men stadigvæk, det gik op for mig, at det her, det, altså, du kan mere, end du selv tror. Vi skal over til de andre. Vi kommer derover. Vi bliver samlet alle sammen. Vi finder ud af, at vi er så svineheldige, at vejsidebomben ligger for dybt. Så den laver bare et kæmpe krater. Og ham, der står ovenpå, så lægger han ned det der hul der, og der er ikke sket om en skid. Overhovedet. Og det er nærmest bare... Hvad? 5 meter diameter og 1,5-2 meter dybning, og så ligger der bare sådan en skidesbræller dernede, der ikke fejler noget som helst. Man bare tænker, det kan simpelthen ikke lade sig gøre. Du kan ikke lave sådan et stort plørehul, og så er der ikke sket noget. Det er så surrealistisk, at der ikke er sket personen noget. Altså han burde jo nærmest være altså, sprunget til atomer, ikke? Med det kæmpe hul, der var blevet lavet. Men nej, overhovedet ikke. Ikke en skid. Altså... Det er jo nærmest, når man tænker tilbage på det, mirakuløst, at der ikke skete noget jo. Fordi det var jo, altså bullseye, det var jo spot on, og stadigvæk skete der ikke noget. Man bare tænker, så er det sgu heller ikke meningen, der skal ske noget på det hold her. Altså, vi havde et lidt tragikomisk, tror man kan kalde det, kælenavn, ID Hunters. Og det blev så bare bekræftet endnu en gang jo, at på godt og ondt, så fandt vi de der ID'er der jo. Men igen, ingenting skete. Altså, det er imponerende. Selvfølgelig, vi havde en anden episode, hvor folk kom ikke til skade af selveste ideen, men af den trykbølge, der så rev sand og grus og alt sådan noget op. Min gruppefører blev blandt andet ramt af det der, og vi havde nogen, der fik trykket nogle sohudvisker, nogle ribben og sådan noget i den stil. I min deling. Men det var sådan set det. Og det kan selvfølgelig også give voldsom ar på både krop og sjæl, men især i det her tilfælde, at man simpelthen ligger nede i det hul der, og der ikke er sket noget, det er jo altså imponerende. Jamen, vi skal jo så hjemme igen, og jeg må ærlig om, jeg kan ikke huske meget af det. Jeg tror bare, jeg lever i min egen lille smertehelvede, og er egentlig bare koblet fra. Så det er bare den ene fod foran den anden. Kører på rutinen, sørger for at kigge til højre og venstre, går jeg ud fra, jeg har gjort, men ærligt talt
kan overhovedet ikke huske noget som helst om, hvordan jeg kom hjem til basen derfra. Hvordan har du det? Altså, jeg er ikke blevet gennembanket så voldsomt af nogen art før, hverken fra sport eller kampsport eller noget som helst. Altså, jeg føler virkelig, at jeg er blevet kørt ned nærmest. Og jeg kan huske, at når vi kommer hjem, at jeg får den her af, der er flere, der spørger til mig, om jeg er ok, og jeg siger bare, at jeg har ondt. Men går vel ud fra, at det bare er slaget, fordi var der noget, der var brækket, så kunne jeg nok ikke gå. Men når man så tænker tilbage, så kunne der sikkert sagtens have været et eller andet, der var brækket, uden at det havde gjort nogen forskel. Vi skal jo hjem, og der er jo også rutiner om, hvordan man gør det hele, og jeg igen har jo bare fandens ondt at få snakket med Mike-folkene om de store smerter, jeg har, og vi finder ud af, at der skal et run ind til en af de større baser derinde, Price-hedden, hvor der er fysioterapeuter og læger og sådan noget inde. Og det skal jeg så med ind. Så jeg kommer op på fysioterapeuten, og jeg bliver testet i hoved og røv jo, og gør nærmest ikke engang pille næse, uden det går ondt jo, et eller andet sted på kroppen, og få snakket med dem dernede. Og det er lige op til, at vi skal på leave, og finder ud af, at jamen, enten så kan jeg blive undersøgt i hoved og røv dernede på felthospitalet i en anden base, der er endnu større, der hedder Bastian, eller også så kan jeg tage med deling med hjem på leave og komme på felthospitalet. Jeg får så at vide, jeg tænker, at det er nok meget rart at komme hjem, og jeg får snakket hver gang, der har været en hændelse, lige meget om der er sket noget eller ej. Så bliver det meldt ud, at man skal snakke med de pårørende, at alt ok. Og jeg ringer jo hjem til Danmark og fortæller, hvordan der var ledet, så beslutter jeg jo så for i samråd med mine pårørende, at det skulle nok meget godt, at jeg kommer hjem, lige har blevet testet, at de får set det meget i øjnene, at der ikke er sket mere, end det går ondt. Så det gør jeg. Jeg tror, det er under et par dage eller en uge efter den patrulje, at vi så lander i Danmark, hvor fællesspital har ikke hørt noget som helst om det overhovedet. Vi snakker med dem om, at de så vil sende nogle papirer til Afghanistan, men den seniorsergeant, der skal modtage de papirer i Afghanistan, er med os hjemme på live. Så alt, hvad der kunne gå galt, hvad det angik, gik galt. Selvfølgelig er der jo nogen, der skulle have taget over dernede jo. Men præcis hvor meget og hvad der går galt, er faktisk ikke helt. Jeg vil jo sige alt. Fra mit synspunkt er alt jo gået galt jo, og det lyder jo som en dårlig joke. Men det er jo, hvad der skete, og får jo at vide, at jamen, der er jo ikke rigtig så meget, de kan gøre. Så alt skal jo gå igennem egen læge. Og som de fleste folk nok kender, så er det svært at få de vildeste akuttider igennem egen læge, på grund af det sundhedsvæsen, vi har. Så kan ting jo godt tage tid, hvis man skal bestille en scanning, så får du ikke en i morgen, der kan gå 3-6 måneder, inden du kan få en scanning for eksempel osv. Hvor lang tid gik det med din? Lang tid. Men jeg går så til fysioterapeut og kiropraktor af egen regning, for ligesom at finde ud af at gøre et eller andet, fordi igen, jeg fortæller jo lige, hvad der er sket og så videre, men der er jo ikke papir på noget, så det, for det første er det begrænset, hvor meget de tør at rode med kroppen, når der ikke er noget, altså scanninger eller noget som helst. Men vi forsøger at lave det, nærmest på daglig basis, er jeg til enten det ene eller det andet. Prøv at beskrive, hvordan du din krop stadig har det på det tidspunkt. Jamen, jeg er lige så mørebanket, jeg er lige så ondt, jeg er helt lilla på ryggen. Fra slaget af. Jeg har ondt i nakken, jeg har svært ved, når jeg skal bevæge hovedet rundt og kigge rundt, jeg har svært ved at gå ordentligt, jeg har min ben, der skal næsten ikke noget til, før min ben de sover. Eller ligesom hvis du har sættet, du ved, på foden, og så begynder den at vågne op igen, har jeg 24 timer i døgnet. Prikken og stinger, jeg kan næsten ikke sove, og kan næsten ikke være til nogen som helst steder. Får jo en recept på smertestillende, som jeg så tager i større eller mindre grad af, hvad de er
hvad jeg har fået. Med andre ord, der er til tider, jeg nok tager noget mere, end hvad, egentlig, hvad det egentlig er, der er blevet skrevet ud til mig af mængde, for simpelthen bare at være til. Hvad gjorde det ved dig? Det er jo en blanding af frustrationer og irritationer om et, at man, man har så ondt, og to, at men hvad så nu? Hvad skal der så ske? Er det bare slaget? Skal det bare løbes væk, som man lærer i forsvaret? Skal man... hvad fanden sker der lige her, ikke? Jeg har svært ved at finde hovedet og hale i det hele, fordi jeg bare har så lidt overskud, fordi jeg har så ondt hele tiden, og som sagt går bare til fysioterapeut og kiropraktor hele tiden for at forsøge at lette på smerterne og give mig mere mobilitet, fordi jeg kramper jo fuldstændig op, når jeg har så ondt. Og vi finder så ud af, at jeg kan jo tage... vores liv er ved at slutte, og jeg kan jo tage med delingen tilbage til Afghanistan. Og så blev undersøgt dernede. Og det vil jeg gerne af flere årsager. Et, jeg kan komme langt hurtigere til. Jeg kan faktisk, som det er blevet lagt ud, kunne jeg komme til hurtigere, end hvis jeg bare var blød hjemme i Danmark. Så man kan jo sige, i værste tilfælde, kunne jeg tage med derned, komme til, vente derned, og så tage med delingen hjem igennem, og så stadigvæk komme hjem, før jeg kunne få en tid på sygehuset. Altså til at blive scannet. Ja, så for mig var det en win-win at tage afsted dernede igen. Og igen, som sagt, det er blevet bedre, men jeg har stadigvæk altså smertestillende næsten hver dag. Eller hver dag, men i den mængde. Er der ikke noget i dig, som bare får lyst til at råbe højt og sige, prøv at der er noget rivrasrustende galt her? Jo, men man er jo ikke læge, jo, hvis man spørger nogen. Så har du jo ikke taget en uddannelse inden for anatomi eller andet. Og i forsvaret lærer man jo også bare, at ting skal jo løbes væk, medmindre det er bevist, det, der skal andet til. Og så længe der ikke er noget, der er bevist, så må det jo bare være et slag. Så det er jo ligesom det udgangspunkt, man egentlig har. Det er jo, at, og måske også et håb om, at det bare er et slag. Nu kan det godt være, at det her spørgsmål, det lyder noget dramatisk. Men i princippet, vil du hellere have haft, at du havde fået en fysisk skade, som var synlig, eksempelvis en skadet fod, eller hvad det nu kunne være, end at stå med nogle skader, som ingen kunne se udadtil, men som du kunne mærke i kraftige smerter indvendigt? Jeg blev spurgt på et tidspunkt, om jeg hellere ville have fået amputeret et eller begge ben frem for det her, hvor mit svar så var, at senere hen i det her skadesforløb, hvor jeg ikke kan gå, hvor mit svar så er, at hvorfor have nogle ben, hvis du alligevel ikke kan mærke dem? Og det håber jeg er nok til at svare. Så det var det, ja. Ja, men set tilbage er jeg jo glad for, at jeg nu er nået så langt, at jeg droppede ud af alt fast medicin, har stadig medicinudskab, jeg kan tage efter behov, men jeg får ikke noget fast hver eneste dag. Jeg er ikke dopet af morfin, tradolan, gabapentin eller andet kraftigt morfinpræparat af nogen art. Men på det tidspunkt, der havde jeg de tanker, hvor jeg bare tænkte, havde jeg for helvede bare mistet det ene ben, eller hvad ved jeg. Så kunne man se at tage og føle på det, og så var der jo ligesom et system, der blev sat i gang. Og så skulle du bare ind i den ene ende og ud i den anden ende, og så fik du en bong, og så var det det. Men det var der jo ikke noget af her, jo. Prøv at beskrive den magtesløshed. Jamen, det er en blanding af magtesløshed, men også altså frustrationerne over, at man ikke ved, hvad der er sket. Og jeg tror også, det er en af grundene til, at jeg tog med derned igen, jo. For netop at finde svar på de spørgsmål, jeg havde. Og jeg er jo stadigvæk i stor tvivl på det tidspunkt, præcis hvor meget der er sket. Fordi at det bliver bedre dernede, efter jeg tager dernede igen. Og hvor jeg for øvrigt får at vide, at jeg kan ikke komme derhen, fordi vi tager kun akut ind, når jeg har været hjemme over egen landegræns. Så det jeg så har tilbage af mulighed er, så jeg kan komme til behandling inde ved fysioterapeuten.
ind i lejren en gang imellem, eller hun så kan tage med nogen ud, hvis der er nogen, der skal ud til os, så går hun så med ud, og så kan jeg blive behandlet der. At det er ligesom, hvad der er af behandlingsmuligheder. Så nu er jeg så fanget et sted, hvor ikke, i Afghanistan, hvor jeg ikke kan blive behandlet. Eller i hvert fald blev scannet og undersøgt grundigt nok. Og det hjælper jo ikke på frustrationerne. Nej, så fordi det er x antal dage siden, og du har været hjemme i Danmark, så det at falde 4 meter og have smerter konstance, eller konstant, det er ikke en akut situation. Nej. Hvordan er det at få den besked? Pist. Jeg tror ikke, at jeg sagde to sammenhængende ord, uden der var en eller anden form for skældsord imellem. Og der blev også smækket med nogle døre og andet, som ikke var så skide godt. Jeg tror godt, folk var klar over, at jeg kunne have slået ihjel på det tidspunkt, tror jeg. Altså, jeg begrænsede, hvor mange gange jeg har prøvet at være så stikhammerne tosset før. Prøv at fortælle de tanker, du havde, mens du var så rød. Jamen, altså, jeg ved ikke, hvor mange tanker der var. Det var mere den der, altså, frustration over, at man, altså, at der er sket noget, og at man egentlig bare vil have det væk, og man egentlig er skidelig glad med, om det er dernede, eller hjemme i Danmark, at man skal behandles, eller om det er en fysioterapeut, eller en kiropraktor, eller om det er andet. Altså, man vil bare have det væk. Og alt andet er jo sådan set, altså, til tider er det jo ligesom, altså, papirnusseri, man føler, man bliver tabt mellem to stole, og man føler ikke rigtigt, at der er nogen, der gider tage til den, og man er bare et eller andet skodnummer i et eller andet system, som er lige så skod til tider. Magtesløshed, afmagt om, at man ikke er herre over sit eget liv mere. At det ligger hos nogen, som man ikke føler gør deres arbejde godt nok. Et kæmpe issue for mig. Så ja, der er så mange frustrationer og afmagt og tomhed, fordi hvad skal der så ske? Fordi jeg er jo stadigvæk soldat med et ansvarsområde sammen med min deling, og jeg har jo stadigvæk en funktion i min deling og i min gruppe, som jeg skal varetage. Så al den mistillid, man begynder at få til sig selv om, at man ikke kan varetage de opgaver. Jeg kan ikke bare tage 70 kilo udrustning på og gå en patrulje, fordi det kan min krop ikke holde til. Så begynder man at tvivle på, hvorfor helvede man tog med derned igen. Og om det så var dumt eller ej, nu når man så ikke kunne blive behandlet dernede. Du ved, så der er en masse. Altså, det er en blanding af, at man har alle de her frustrationer og irritationer, og man føler afmagt og alt sådan noget. Men også skuffelsen over sig selv, over at man ikke kan udføre de opgaver, man egentlig er der for. Og nervøsiteten for, at når ens gruppedeling gik ud af borden, at der skulle ske noget grundet, man ikke var der til at udføre sin opgave. Du ved, der var et hav af følelser og tanker på det tidspunkt. Men man kunne ikke gøre andet end at være så brugbar, som jeg nu kunne. Det vil sige, at passe de øvelser, jeg fik dernede, af genoptræningsøvelser. Lav dem. Og jeg er jo så typen, der får at vide, hvis jeg får at vide, at du skal lave 10 af dem her 2 gange om dagen, så laver jeg 20 af dem 10 gange om dagen. Og det har måske heller ikke været skidesundt, i form af, at jeg så bare overbelastet i stedet for. Men det er den type, jeg er, så går jeg måske for voldsomt til det. Men kan man sige, at i den her situation, der kunne ikke engang humoren hjælpe dig? Der var ikke meget humor i det, nej. Jeg tænkte bare, det var mere overlevelse. Og igen forsøgte at gøre mig brugbar, det vil sige, at når de andre stod op, så stod jeg jo også op. Jeg sørgede for at hjælpe dem med at hente vand til dem, og ammunition til dem, og snacks til dem, og hvad end der nu skulle tæt, du ved. Jeg sørgede for at tage alle de dumme vagter i tårnene, nattevagter og alt muligt andet, så
så dem, der skulle ud og gå patrulje, ikke også skulle have nattevagten. Du ved, altså så alt, hvad man nu kunne hjælpe og gøre det lettere for de andre, prøvede jeg at tage så mange opgaver som overhovedet muligt. Og så spørgsmålet så også igen, var det så også sundt at måske overbelaste sig på den måde? Men jeg havde brug for det. I hvert fald mentalt, at jeg stadigvæk var brugbar, at jeg ikke bare var en udgift dernede, at måske var min egen vægt værd i guld, godt nok med nogle andre arbejdsopgaver, men stadigvæk arbejdsopgaver, der skulle udføres lige meget hvad. Så var der bare en anden, der skulle tage dem, men nu har vi bare byttet, så jeg tog deres vagter, og de tog min patrulje i stedet for, altså så man følte, man var der og kunne bruges. Kan man sige, at du kompenserede for ikke at miste for meget af din militære identitet? 100%. Følte du, når du blev frataget? Ikke endnu. Ikke endnu på det tidspunkt. Det ender jo også med, at jeg kommer ud og går patruljer igen, dog uden alt det her ekstra. Så det er jo, altså min første patrulje, jeg går efter, har jo nærmest bare en frakvest, to magasiner i den ene lomme, et gevær, og så en vanddunk på ryggen, og så vores lille sygehjælpertaske, men personlig taske, der man selv har med. Det er sådan set det, jeg kan ikke holde ud af handen på. Så jeg prøver. Daniel færdiggør sin uddannelse og fortsætter det militære arbejde i Slagelse, men lever med konstante smerter og kan mærke, at han får det værre og værre. Hver dag kæmper han, men han må sande, at det kun går én vej, og det er ned ad bakke. Det er ikke længere muligt for ham at deltage i øvelserne eller sidde med i køretøjerne. Af flere omgange må han blive hjemme i perioder, men det værste er, han får aldrig et svar på, hvorfor han har de store smerter. Og først i november 2013 må han kaste håndklædet i ringen og blive sygemeldt på fuld tid. På det tidspunkt er det 13 måneder siden, han startede sin nye tilværelse på Slagelse Kaserne efter udsendelsen i Afghanistan. Daniel selv beskriver det som et stort nederlag at blive fuldtidssygemeldt. Han lever med konstante frustrationer, og følelsen er afmagt. Og det hele kulminerer nogle måneder senere. I marts 2014 ringer jeg til min bror om morgenen, fordi at, der kan jeg ikke mærke mine ben. Der er jeg simpelthen følelsesløs fra lidt nær ned efter. Jeg kan overhovedet ikke mærke noget. Jeg sidder og niver mig i benene, og jeg kan overhovedet ikke mærke det. Der er ingen følelighed. Jeg kan ikke vippe med tæerne, jeg kan ingenting. Og sådan en idiot jeg er, så i stedet for at ringe 112, så ringer jeg til min bror, for at høre, om han ikke gider hjælpe mig ud på lokum, fordi jeg skal voldsomt tidsikker. Altså, når man tænker tilbage, det fortæller jo bare, hvor langt ud jeg egentlig har været, at man ikke tænker klart. Men i stedet for at tænke, der er noget galt, der er nogen, der skal kigge på det, så tænker man, hvem kan lige hjælpe mig, fordi jeg skal tisse? Men kan det være, at den følelse af, som du har haft, at der er noget rivrashusende galt, og det, at den er blevet ignoreret i så lang tid, at det kan have påvirket dig til at tænke, at du ikke ringer 112, når det måske var nødvendigt, men i stedet ringer til din bror og skal have hjælp til at komme ud og tisse? Jamen, det kan sagtens være det, der har gjort det. Altså, og han ender jo så med at komme ud, jo, fordi han er jo så hjælpsom, som han er. Han kigger bare på mig og siger, at jeg er en idiot. Og så ringer han, og så blev jeg så hentet og kørt ud, og ender med at blive indlagt derude. Og ender også med at ryge på en afdeling og ligge derude, hvor jeg så skal komme igennem en periode, hvor jeg skal lære at gå med en talerstol. Jeg kalder det en forvokset rollator, hvor du hænger i med armene. Og så skal jeg lære at gå igen, og jeg får en masse øvelser derude. Hvordan var det for dig, som helt ung klatrede træer og uddannede dig som håndværker og været i Afghanistan som soldat, at du skulle bruge hjælp til at gå? Jamen, det er jo et helvede, jo. Altså virkelig, det er jo så langt væk fra den identitet, man har, at altid kunne være aktiv, og man måske ikke havde i hovedet, kunne man have i benene, hvis der skulle være et eller andet, ikke? Til at din styrker blev lige pludselig din svaghed, er jo noget af en omvæltning, der er.
Og på det tidspunkt har jeg også haft problemer med Arbejdsskadestyrelsen, fordi at der har jo åbenbart været problemer med min arbejdsskadesanmeldelse. De har haft modtaget, at jeg er kommet til skade. Men den fil, der var blevet sendt, var tilsyneladende bare en tom skabelon. Så da der blev spurgt dem, om de havde modtaget det, så slog de mig op. Og ja, de havde modtaget den, de havde så bare ikke åbnet filen. Fordi når de så endelig gør det, de der nærmest 2 år efter, så er den tom. Eller bare en skabelon. Hvordan er det at modtage den besked? Jamen, jeg er jo frustreret, og jeg forstår det ikke. Og jeg ender med at blive ringet op, både af en fra Slagelse, derovre fra deres kontor derovre fra, og Arbejdsskadestyrelsen. Og de ender jo med at give mig, finder jo så ud af senere, men en midlertidig mengrad på 5%, ud fra den samtale, jeg havde med manden, der lå ude på sygehuset, og kunne ikke mærke min ben. Men altså lige åbenbart, du kan ikke mærke dine ben. Du kan ikke mærke din, altså du kan ikke mærke noget som helst. Er 5% ikke alt for lidt så? Det vil jeg jo mene jo. Det er også nogle af de ting, der går igennem hovedbenet, og irritationer og frustrationer, der er. Fordi det påvirker mig så meget, at når jeg så bliver udskrevet fra sygehuset, at jeg skal jo stadigvæk gå til behandlinger og fysioterapeut og kiropraktor og så videre. Og fordi at mengraden er sat så lav, så har jeg ikke ret til sygtransport eller andet, hvor man normalt vil kunne få for eksempel 20 timers fysioterapeut eller sådan noget, eller 20 lektioner. Så alt er jo fra egen lomme, jo. Så alle de penge, jeg fik fra min mission, minus det, jeg brugte dernede på at købe snacks og snoller og solbriller, og hvad fanden man nu ellers købte dernede, råb og stop er blevet brugt på det. Det vil sige, at jeg har ikke en krone af de penge, jeg egentlig optjente, mens jeg var dernede, fordi alt er blevet brugt på behandlinger. Det sætter også lidt i perspektiv i forhold til, hvor meget jeg har været til. Og jo, 5% giver jo absolut ingen mening i mit hoved. Og jeg brokker mig så voldsomt over det, at de tager det op igen og vælger at give mig en ny midlertidig mengrad, som så bliver 12%. Og jeg har fået at vide, at man skal have over 15% for at have ret til de her forskellige ting her. Så at de hæver den fra 5-12%, føler jeg på dengang og nu bare af kæmpe provokation. Fordi at så længe den kun er midlertidigt sat, så er det ikke noget, der går ind og påvirker den erstatning, der eventuelt vil komme på et tidspunkt. Så det, at man vælger at sætte den som det højeste, lige inden du egentlig har ret til noget som helst, synes jeg jo bare er til grin. Stadigvæk den dag i dag, for den sags skyld. Den dag i dag er den jo stadigvæk ikke afsluttet. Der er den far jo, og har stadigvæk ikke fået erstatning for noget som helst. Der er blevet vist på røntgen, at der er diskus på lavs, men de mener jo ikke, at den er så stor, den i lænden, at den kan gå ud og give de her symptomer også, og så videre. Hvor jeg tænker, jamen, jeg blev kastet rundt i sygehuset. Jeg endte med at blive sendt til Frederiksberg Hospital op til en overlæge deroppe, som ligesom skulle tage mig oppe til et møde, hvor der sad gud og hver mand fra alle erhverv, skulle jeg til at sige, fysioterapeuter, kiropraktorer, psykologer, psykiater, ortopædkirurger, neurologer og alt godt fra havet. Jeg ender med at rykke hende et hav af gange, og Kim, den stakkels sekretær nede, som var ved at blive idiot over, at jeg sad i den anden og rørede 24-7, for at få en opdatering fra den overlæge på hospitaler og Frederiksberg Hospital, hvor til sidst får jeg en mail. Jeg har ikke fået svar på det, jeg har sendt, men jeg får en mail, at grundet manglende udvikling vælger de at afslutte mig derop. Og det er da bare at smide benzin på bålet på en soldat, der allerede er tosset nok i forvejen. Fordi det er sgu derfor, jeg er blevet ved med at kigge ned. Det er jo fordi, vi gerne hører dem, hvad der sker og hvad jeg kan gøre. Og så man får som grundlag for, at de
afslutter det, er, at det er manglende udvikling, hvor jeg tænker, det var for helvede, det er det, I skulle gøre, I skulle finde ud af, hvad der skulle ske, og så sådan mig, altså, det gav jo ingen mening jo, altså. Og den dag i dag, synes jeg, er det kæmpe svineri, altså, derfra. Hvordan reagerede du, da du modtog den besked? Jeg tror, det nærmest kostede et par brækkede knogler, der blev slået lidt i enten en væg eller en dør, eller et bord, eller et eller andet, jeg kunne rase af på. Har desværre til tider haft udfordringer med temperamentet, som godt kan leve af med mig, især i sådan nogle situationer. Jeg blev stegtosset, for at sige det rent ud. Og på det tidspunkt har jeg jo, det må have været, jeg tror det var i 17 eller sådan noget, jeg kan ikke lige huske datoen helt 100%, men deromkring, har jeg jo stadigvæk krykker og rollatorer, jeg bruger på ulig basis jo. Og boede sammen med en kæreste her, et andet sted i byen, og det var jo også et kæmpe problem i forholdet, at jeg havde alle de her udfordringer her og så videre, og man måtte sige nej til familiefødselsdage og vennefødselsdage og arrangementer, og man skulle tage det ene eller det andet sted. Altså man kunne ikke engang tage en tur i sov på grund af det, ikke? Og måtte have lægevagten ude flere gange og give en morfin, og til tider havde man jo så store problemer, at man måtte gøre, hvad man nu skulle gøre i en spand, fordi man ikke kunne komme nogen vej, når man lå bare der i sin seng. Så er der også et hav af tanker i det, i forhold til, at altså, jeg beskrev det lidt som en kæmpe identitetskrise om, hvem fanden man er. Man er ikke soldaten mere, man er ikke håndværkeren mere, man er ikke sportsudøveren mere, man er ikke familiemennesket mere, man er ikke den glade, smilende, jokende person mere, man er sur, gammel, indetværet mand, som bare ved at være træt af alt og alle omkring en. Så det er jo ikke nogen surprise, at det forhold så heller ikke holdt. Og det var jo bare endnu en skuffelse. Ikke så meget over for personen, men over for en selv, at man egentlig var skylden i det. Og også den dag i dag, tænker jeg, at det er jo bare endnu en følgeskade af skaden, at tingene har ændret sig så meget. Jeg skulle til møde med en veterankoordinator i Odense Kommune. Og tilfældigvis var der så en i et veteranprojekt, der skulle have møde med ham efter mig. Og ham trumle er nærmest ned på trappen, fordi at vi havde snakket lidt over os på mit møde, og han var lidt for sent på sit møde, så vi havde begge to sådan lidt småtravlt, fordi jeg skulle videre. Til at snakke lidt kort, jamen jeg, mig og han var ham, og så spørger han så, om jeg var med til det der møde der, og havde egentlig en anden aftale, og så gik jeg på ham og siger, det vil jeg egentlig gerne, fordi jeg synes, det var, jeg ved, jeg kan ikke fortælle, hvad det var, der var bare et eller andet med hans karisme, der, hvor jeg tænkte, vi giver lige det her en chance, der er et eller andet håb, der, altså, der kom lys for enden af tunnelen, eller hvad man kan sige, og jeg tager så med til det møde der, og vi finder jo så ud af, at det er et veteranprojekt, der hedder Veteranindsatsen, som han så var daglig primus motor på. Og der er spot på det næste hold, der starter. Så deres hold 2 har jeg mulighed for at være med på. Og det er det, der har været med til at skyde den positive spiral i gang, frem for at det bare var en negativ spiral, der bare blev ved med at styrtdykke. Hvad var det, der gjorde det? Det her veteranprojekt her. Ja, og, jeg tænker, hvad i veteranprojektet? Jamen, der var for det første, så alle, der var på det projekt, havde haft nogle udfordringer, og alle havde jo militær baggrund. Så man kunne snakke om nogle ting, og man kunne bruge nogle sætninger og tale åben om episoder, som man måske ikke ville kunne gøre med civile mennesker.
Og nogle af de tanker, man havde gået med, hvor man var lavest, havde de også været igennem. Så på den måde var der nogen, man kunne tale åben om det, uden at være bange for, at de vil indlægge en, fordi man måske formulerer sig på en måde, hvor de tænker, han er jo skængerne sindssygt, ham der jo. Så på den måde var det jo godt. Udover det, så lærte en masse ting. Vi havde et livshjul, hvor man snakkede om før, nu og efter, som der blev brugt tid på. Vi fik skrevet CV'er i forhold til, hvis man skulle videre. Du ved, man fik omskrevet sit militære repertoire til civil sprog. Fordi det var jo lige pludselig en kamp om, at nu var du jo ikke bare soldaten mere, så hvad kan jeg egentlig? Hvad havde jeg egentlig fået af kompetencer i forsvaret, som man kunne bruge ud af det civile liv? Og alle sådan nogle ting. Så det kickstartede ligesom den gode spiral der. Kan man sige, at du fandt et fællesskab igen? Ja, et eller andet sted. Det gør jeg jo egentlig. Altså, det var jo nogen, ja, et fællesskab. Det kan man sagtens sige. Og man fik nogen, man ja, som sagt kunne snakke med om alt og intet. Og vi fik lavet en handleplan og en uddannelsesplan, som jeg så fulgte og kom ud på akademiet og læste ledelse, fordi jeg synes, det var sindssygt spændende. Og vi har prøvet at lave sådan en test på Jobindex, hvor jeg mere eller mindre kunne vinge alt af derinde i forhold til min person. Derinde, hvor det var alt lige fra håndværker til, at man skulle være tjenestegørende. Du ved, på den måde der, og jeg kunne bare vinge alt af. Og så var der så et punkt, der hed mellemleder eller leder. Og så tænkte jeg sådan lidt, jamen, så går jeg ud og læser ledelse, fordi det synes jeg er spændende. For ligesom at få pladen fuld, eller hvad man kunne sige, ikke? Fordi man tænkte, at det andet, det var jo rimelig spot on, og noget, man havde været glad for, så hvorfor skulle det her ikke også være det, tænkte jeg, ikke? Der skulle ikke meget mere til, end hvor jeg bare tænkte, nu kører jeg lige på en lykkepille, skulle jeg til at sige, ikke? Så lad os prøve at se, hvor langt den kan få mig, indtil jeg møder modgang. Følte du, der var en retning i livet igen? Ja, helt sikkert. Og jeg begyndte at føle, at der var en mening med livet også. Ikke at jeg har på noget tidspunkt været selvmordstruende eller noget i det her helvede her, jeg har været igennem, men der var en mening med livet. Jeg begyndte at blive gladere, jeg begyndte at være mere smilende, jeg begyndte at være mere social igen, du ved. Der begyndte ligesom at ske en masse ting. Mm. Og jeg havde en skide god underviser ude på akademiet, som selv havde været konsulent, som egentlig, man skulle ligesom sige, hvem man var, hvor kom man fra, hvorfor var man der, og så videre, og hvad havde man tænkt sig at bruge det her med. Og så stod jeg der og forklarede lidt, og så videre, og så kom hun faktisk med forslaget og sagde, at hvis jeg ikke havde overvejet det, så synes hun, at jeg skulle prøve at gå i retning af at være konsulent, fordi hun synes, min tilgang til nogle af de opgaver, vi havde, og så videre, var en retning, der ville passe til mig også, i form af de kompetencer, jeg havde fra forsvaret, og så videre. Så igen møder man et eller andet sted lidt småtilfældigt en underviser, som havde været i konsulentverdenen, du ved, så, og det var ikke bare en underviser, så på den måde så var det også tilfældighed, der egentlig gjorde, at okay, så prøver jeg at gå i den retning. Så når jeg til et punkt, hvor kommunen gerne vil have, at jeg skal i jobafklaring, og fordi at det veteranprojekt, jeg var på, havde lokation ude på Tikken derude, så havde vi jo fået et godt samarbejde med dem derude, og jeg kendte flere af dem derude, plus at den ene af projektlederassistenten, tror man kalder det, eller næst projektleder, hvad hedder sådan noget? Ja. En af dem, der stod for det projekt, de var to mennesker. Hun arbejdede på TikTok. Så da jeg så får at vide, at jeg skal i jobafklaring, så min første tanke er, at jeg tænker, jeg skal da ringe derude og sige, hvad synes I ikke, det kunne være skide godt at få mig i jobafklaring ud hos jer. Og det var hun jo enig i, så vi sætter jo møde op med kommunen og med hendes chef og så videre, om jeg kan komme derude i jobafklaring, og det ender med, at jeg får lov at få 2 gange 13 uger derude hos dem, hvor efter jeg får en vedligeholdende praktik derude, som så faktisk endte ud i, at jeg blev ansat på flexjob
i en stilling derude, i projektansat, i et projekt, indtil projektet så stopper. Hvordan var den følelse? Det var fantastisk. Det var, altså, jeg skal til at sige, det var det bedste, der var sket siden skiveskårbrød, men... ja. Men altså, det er sgu fantastisk. Altså, det, man får livsglæden tilbage, man føler, man er brugbar, og man er noget lige pludselig, og man kan bidrage med noget. Mm. Det er en fantastisk følelse at være menneske igen, skulle jeg til at sige. Ja. Jeg har et sidste spørgsmål til dig. Okay. Da du sidder på flyet på vej til Afghanistan, der har du mulighed for at sige nej tak. Altså, du har mulighed for at stige af flyet og sige, jeg vil ikke afsted alligevel. Ja. Hvis du ser tilbage på alt det, du har været igennem dit smertehelvede, den efterfølgende tid, hvor du føler, at din identitet er blevet taget fra dig, du har ikke nogen retning i livet, du er sur og gammel, du er gået fra at have masser af humor til at være sur og gammel og tvær. Hvis du vidste, at du skulle igennem alt det, vil du afsted af det fly så? Det korte svar er, nej, jeg var ikke stået af. Jeg har taget det hele en gang til. Tusind tak, fordi du lyttede med. Podcasten er et samarbejde mellem Veterankortet, udsendt af Danmark, og Ugly Fruit Podcasting, som har produceret serien. Hvis du kan lide, hvad du hørte, må du meget gerne give podcasten en anmeldelse på de platforme, hvor det er muligt. Og tryk endelig på abonner eller følg-knappen, så ved du som en af de første, hvornår næste episode er ude. Igen, tusind tak, fordi du lytter med, og have nu en helt fantastisk dag.